til Dagmarskov for de fine rim. Nu vil jeg gerne lade ordet gå videre til næste taler, Anders Kjærhul, radiovært fra P1. Han er også manden bag bevarekontanter.dk. Giv ham en hånd. Først rigtig mange tak til familien Skov og Egilskov især for at få ideen, til den her demonstration. Det er et meget vigtigt emne, som handler om meget andet end bare penge. Jeg er, som vi nævnte før, radioløs radiovært. Jeg har tidligere arbejdet på media og noget, der hedder aflyst på Radio 24/7. Og så er jeg det, der hedder fuldmægtig i Analogiseringsstyrelsen, som er en tænketank for positiv digitaliseringspolitik. Og så er jeg min initiativtager til, der hedder Bevare Kontanter, som er en website og en Facebook-side, hvor jeg sammen med sikkerhedsbranchen fuldstændig skamløst forsøger at promovere noget, som burde være helt indlysende, og som burde, det burde være unødvendigt at protestere for os, nemlig retten til at bruge de penge, vi tjener, som det passer os på en måde, så ingen andre ved, hvad vi har brugt dem til. Kontanter er for tiden den eneste sikre måde, vi kan overføre penge imellem os, uden at der er nogen, der kan kigge med. Argumenterne imod kontanter, de er for tiden, at de er blevet smittefarlige, at vi kun bruger dem til sort arbejde, og det mest anvendte, at de gamle dage ikke længere giver mening. Men kontanter har aldrig givet mere mening, end de gør det. Covid-19-virus sidder for eksempel meget dårligt fast på pengesedler, og til gengæld så sidder det rigtig fint fast på mobiltelefonskærme og på kreditkortterminaler og kreditkort. Der kan virus leve op til 10 timer på plastik og glas. Så hvis vi ellers husker at vaske vores hænder, så er kontanter mindre smittefarlige end elektronisk betaling. Så er der den der med kriminalitet og sort penge. Store lastbiler. Så er der det der med, at vi er gamle dage. Hvorfor vil vi ikke bare have en app? Mobile Pay er jo smart. Ja, det er smart, men for hvem? Vi lever i en tid, hvor alt vi foretager os, det rykker ind i vores telefoner, hvor vi sætter kæmpe store elektroniske spor, og hvor gigantiske firmaer, tech-giganter, lever af at samle vores spor op, regne os ud og tjene penge på os og manipulere os. Den måde, vi bruger vores penge på, siger meget om os. Og rager det egentlig andre end os selv? Det er jo vores penge. Vi har tjent dem. Vi bruger dem, som vi vil. Det er vores frihed. Den frihed, den er truet meget i de her dage. Vi har en justitsminister, der siger, at vi er frihed. Han har lavet for to nye og for kæmere og overhovedet. Men det, vi holder, er, at vi samt de kæmere, private og statslige overtages af politiet. Så ved vi ikke, om der er f.eks. er kæmere i gadelygterne, som det var i Rumkong. Lige om lidt, så ved vi ikke, om det er naboen, der kigger ind igennem kameraet, eller det er politiet, der deler tryghed og frihed ud. Vi er i gang med at automatisere et fængsel omkring os selv. Og kontanterne er en af de sidste brikker, der bliver ved med at stå imod. Kontanterne er analoge, de kan ikke spores, og de bliver ved med at være det værd, der står på dem, selvom nettet er gået ned. Uden kontanter er vi helt inde i det, som vi kunne kalde for et automatiseret overvågningssamfund. Sådan en krænker menneskets egen art, dens evne til at skelne mellem rigtigt og forkert. Ved at automatisere efterforskning og efterretningsarbejde og lære alle, også helt uskyldige menneskers elektroniske bevægelser for en sikkerheds skyld, så bliver mennesket til en forudsigelig størrelse med et yderst begrænset antal handlemuligheder. Vi bliver voksne børn i en virtuel kravlegård, hvor vi ikke kan komme til skade eller skade andre. Det skal være muligt at bevæge sig anonymt på internettet og i verden, og det skal være muligt at betale for noget, uden at det bliver registreret og gemt. Det er en illusion at tro, at automatiseret overvåget menneske ikke vil gå forbudt, for det vil de. De tekniske indsigtskugle, de rige, de determinerede terrorister og de med magt vil få sat sig ud over sådan en overvågning, som de altid har gjort det. Men de fleste af os vil være fanget i det her bærbare elektroniske fængsel på ubestemt tid. Naturligvis skal vi finde forbryderne og straffe dem, men ikke før de begynder at begå en forbrydelse. Naturligvis skal der være kontrol over de ting, men ikke så meget, at alting står stille, frosset i en eller anden form for digital rædsel i det pagiske skrig. Tænk frihed først, siger jeg.
gøre ved alt det her? Vi skal tænke på det her som en analog ting. Vi skal holde en analog dør åben til virkeligheden. Vi skal have analog rettigheder. De skal skrives ind et eller andet sted af de der normalt sidder derinde for, inde på Christiansborg. De analoge rettigheder, dem har jeg været med til at prøve at formulere i Analogiseringsstyrelsen, og de lyder sådan her. Myndigheder kan ikke pålægge borgere i Danmark at være forbundet til internet eller være i besiddelse af en mobiltelefon. Myndigheder kan ikke kræve af en borger, at man er i besiddelse af computer, smartphones eller andre lignende apparater for at få den betjening, man har krav på. Al borgerbetjening skal til gode se både digitale og analoge danskere. Borgere skal kunne møde fysisk op og møde en ansvarlig menneskelig repræsentant for de systemer, der har truffet en beslutning på deres vegne. Repræsentanten skal kunne forklare beslutningen på en let forståelig og juridisk holdbar måde. I tvivlstilfælde, der gør juridiske skøn af forrang for automatiske algoritmiske beslutninger. Borgerne skal frit kunne vælge mellem, om de ønsker en digital eller en analog behandling af myndighederne. Digital selvbetjening skal være et tilbud, ikke et krav. Relevante sagsakter skal kunne udleveres og fremsendes på betryggende vis i papirform. Borgeren skal have mulighed for at svare myndighederne i brevform eller ved fysisk fremmøde. Stat, kommuner og andre relevante myndigheder anerkender og arbejder ud fra princippet om, at de er til for borgeren, uanset borgernes tilgang til myndighedernes tilbud og krav. Borgerne i Danmark har umistelig ret til at frasige sig digital behandling af myndighederne, og dermed kunne leve deres liv, som de ønsker. Også uden for internet, uden nærmere begrundelse, og myndighederne forpligter sig til at understøtte deres livsvalg. Følgende af det her er naturligvis bevare kontanter, for uden dem så kan vi ikke leve uden smartphones og apps. Kun ved at tilbyde en alternativ analog måde at leve på, der kan vi holde dørene i det her fængsel åbent. Og en af de døre, der ikke må lukke sig, det er muligheden for at bruge anonyme betalinger, at vi kan bruge kontanter, overføre værdier mellem hinanden, uden det bliver registreret og gemt og kigget i og brugt til at manipulere os med. For vores allesammens skyld, så må vi stå sammen, arm i arm kan vi gå igennem gaderne, under lamper, der kun lyser, ikke registrerer og identificerer, og vi kan mødes, og vi kan kysse hinanden der, når det her covid engang er overstået, velvidende, at mennesket er smukt. Kontanter er frihed, bevar kontanter. Tak for ordet, og tak til Edith for den her demonstration.